velkommen tilbage til min YouTube-kanal, og velkommen til den her lille video over et par dage. Far og jeg, vi er lige nu på vej ud til lufthavnen, fordi vi skal på skiferie, og vi skal til Bahrain. Og vi skal der i 3 dage, så jeg tænker egentlig bare, at jeg vil tage min kamera med, og så filme lidt vores tur, så I kan se, hvordan vi holder skiferie. Jeg tror ikke, det er så meget anderledes end andre, men nu får I se. Wasted, friends all around, faded, like we've got nothing to lose. Strangers in my sheets, wake up, rewind and repeat, but I'm still caught up on... Vi er lige kommet til hotellet, og klokken den er 8, eller sådan, ja, 10:08. Så nu skal vi op og have noget mad, og så skal vi skynde os ned og se håndbold. Det er et sindssygt fint hotel, og der er rigtig mange danskere, så de spiller, eller viser håndbold i TV'et, så det skal vi selvfølgelig se, imens vi får en lille øl. Og så er der i dag noget, der hedder Race of Champions, som er sådan noget racerløb med en masse forskellige racerkører, og så kører de sådan mod hinanden, både nationer og individuelt, og ja, det er et stort højdepunkt i min familie, så der bliver nok at se til, og jeg glæder mig sindssygt meget til at vise det her sted. Det her i Bahrain. Det er et sted, jeg har været rigtig mange gange, dengang jeg var lille, så jeg forbinder det rigtig meget med min barndom og de første år, hvor jeg lærte at på ski, så det bliver sindssygt godt at være tilbage. Godmorgen. Så har vi været nede og... Hvor er det, der musik? Vi er nede og spise morgenmad, og er ved at være sådan så småt klar til at komme op på pisten. Vi er lidt trætte i dag. Jeg kunne slet ikke lige sådan boom op i morges. Men ja, vi er klar nu, og jeg glæder mig til at komme ud og stå og ski. Jeg har trukket i mit nye, eller det er faktisk ikke nyt, det var fra sidste år, men skitøj. Det er fra Caitra. Caitra. Det var mega dejligt og ret fint. Så er du med, far? Hvor er du henne? Jeg kan ikke se noget, som helst overhovedet her. Nå, vi er på pisten nu, og vi er allerede ved første stop. Der er sådan sindssygt godt vejr, og jeg sidder lige mod solen, og vi har sådan, hvad har vi, minus 8 grader stod der. Og rigtig god sol, og mega meget sne. Så nu er vi lige holdt ind for at få noget blyvejen og kakao. Og så skal vi ud og køre videre, og prøv lige at se sådan det her, den her udsigt. Det er så lækkert. Er du tilfreds, far? Yep. Det var godt. Skål. Midnight wasted, friends all around faded, like we've got nothing to lose. Strangers. Så er vi kommet ned fra at stå på ski. Det blev en lidt kort dag i dag, fordi vi skulle lige vende vores ben til at komme ud og stå igen. Og nu er vi gået på vores første fotoshoot. Og far, han elsker at være med og tage billeder. Det er det bedste, han ved. Og han er faktisk så sådan virkelig god. Hvorfor? Okay. Ja, så I kan godt glæde jer. Der står der bare en kæmpe musik i baggrunden. Men ja, her er sindssygt smukt. Vi har lige været op sådan om bagved her og skudt billeder. Og det blev bare spot on. Og nu skal vi så hen og skyde på en bro, hvor der er cirka 100 millioner mennesker lige nu. Så det måske vi lige have af vejen. Og bagefter så skal vi ud og have 400 øl. Så det er planen for nu. Så er vi i gang med at kigge på nye støvler, fordi dem jeg har derhjemme, de er for små, så jeg fryser mine små fødder. Så nu har jeg fundet dem her, og dem synes jeg egentlig er ret cool. Jeg ville egentlig gerne have nogle helt hvide, men det er umuligt at finde. Men dem her, de er virkelig, virkelig dejlige. Det er seriøst koldt i dag. Det er som om solen slet ikke vil sådan komme frem. Så tag dem af. Så vi fryser lidt, men det går. Og jeg er lige ved at købe nogle nye vandmær, fordi at jeg fryser mine fingre. Og det var lidt træls. Så nu er vi på vej ind til stamstedet. Og få noget varme og få noget mad. On the food.
lie underneath the fireworks sky. And I said everything is perfect cause you're holding me. God morgen til den sidste dag her i Østrig. Jeg tænkte, at jeg lige ville sådan fortælle jer lidt omkring, hvor mit skitøj er fra. Det har jeg vist slet ikke fået gjort. Så hvis vi starter her, så er min jakke fra H2O. Og min sådan pulli er fra Hilfiger. Det er egentlig bare sådan en striktrøje. Og i skibukser, der har jeg sådan nogle Peak Performance Slim Fit. De er sådan lige til en slim side. Men ja, de er i hvert fald sådan ret lækre og sådan fæsonsyd. I hvert fald, det er i hvert fald mit skitøj. Og ja, det er jeg meget glad for. Man kan i hvert fald finde mig på pisten med den her jakke. Og det er jeg glad for. Jeg synes, det er mega fedt med skitøj, at der sådan sker noget med, at det ikke bare sådan vildt hvidt eller sort, eller sådan et eller andet brunt eller sådan noget. Der må gerne sådan ske enten noget med bukserne eller med jakken. Og det gør der i hvert fald på mig. Så det er mega nice. Så er vi på vej mod toppen. Og der er så fint vejr i dag. Det er vores sidste dag, så vi skal bare nyde det. Hvorfor? Ja, det skal vi. Og så skal vi bare køre og hygge os. Det kunne du se, at der er vejr. Der er næsten ikke en sky. Det er så fint. Så er vi inde på stamstuen igen. Og det er her, hvor de har sådan en fin lille pejs. Og så udsigt ud over pisterne. Det er sådan så fint. Og så sådan nogle fine lysekroner oppe i loftet. De er så fine. Og herinde, der har vi været hver eneste dag. Første dag var vi her 3 gange. I går var vi her 2 gange. Og i dag er det anden gang, vi er her. Og så kører vi lidt videre, og så kommer vi ind og spiser igen. Så ja, her er det ret tit. Men det virker også et lækkert sted med mega god udsigt. Og folkene er bare mega søde. Så det her, vi hænger ud mest. Så er vi tilbage på stamstedet. Det er vi glade med. Det er vi glade til, Fris. Efter en lang dag. Jeg er helt hjemme i Aarhus igen. Og jeg er så træt. Det er så dejligt at komme hjem i pyjamas igen og bare ligge i sin egen seng. Så jeg tror egentlig, at jeg vil slutte videoen af nu og så bare sige tusind tak, fordi I så med. Og så håber jeg, at jeg kunne lide den her lille video med vores lille 3-dages tur til Østrig. Og så ses vi i hvert fald bare igen i min næste video. Jeg håber, I har det rigtig godt indtil da. Hej hej!